Vi startede med at øve lidt i et øvelokale, men weekenden inden de første jobs, hvor vi så havde job torsdag, fredag, lørdag, der havde vi lejet en lejerskole op i Nordjylland. Og havde fået brændt noget mere sprit. Og så tog vi derop og stillede alt det der udstyr op, og så drak vi hjemmebrændt sprit. Og de eneste gæster, vi fik derop, det var ringet på døren på et tidspunkt, det var to Jehovas vidner. De løb skrigende bort, efter at have mødt os i den tilstand, vi var i, mens vi øvede vores glitterrock-repertoire. Og så fik vi syet, kan jeg huske, så fik vi syet nogle glitterjakker. Så spillede vi glitterrock. Fik I også købt høje støvler? Nej, og nu skal du nemlig høre, fordi nu kommer vi nemlig til det, fordi vi lavede en, og det var måske så forretningsmodellen, nu begynder det så småt at komme ind, vi lavede en aftale om, at inden vi begyndte at hælde alle de her ting ovenpå, ville vi være 100% sikre på, at det fundament, vi havde støbt, det holdt. Så vi spillede nogle koncerter, fik det rigtige repertoire, fik støvet formen af. Vi udviklede jo helt, sådan en form, ikke, hvor det jo alt sammen var sange, som jeg havde skrevet. Alle var mine, så jeg var den mest oversete kunstner i verden, og alle havde stjålet fra mig altid. De var lige kommet forbi øvelokalet, så var Sweet kommet forbi, så var Slade, så var Bowie. De var lige kommet forbi, eller jeg var kommet til at spille en sang omkring et lejrbord, hvor David Bowie havde siddet. Og på den måde, alle havde stjålet alt fra mig. Og det var sådan hele den måde, det blev bygget op. Og da alt var bygget op, tænkte nu har vi det. Så kontaktede vi Kunsthåndværkerskolen i Kolding. Og en lille sjov hæle på det her var, at så var der nogen dernede, der begyndte at udvikle kostymer, og en af dem, som var med til at lave kostymer på det tidspunkt til Little Willie and the White Ones, det var Dicte. Sangerinde, som vi lærte at kende som Dicte af, Benedicte. Ja. Hun gik Dicte dernede, eller var det hendes veninde, som... Jeg kan bare huske, vi var op med Dicte, og hun kunne noget med noget læder og lave syge læder og sådan nogle ting. Og så fik vi lavet de første fantastiske kostymer, og højhæle sko, eller plateaustøvler fik vi købt i England. Og så var vi klar til at trykke den af. Og så tog det ene, så gik det 7 år med fuld hammer på Little Willie and the Wild Ones, og med, hvor Anders Bundgaard, stor kulturmand fra Aarhus, at 2 omgange lavede komplette kostymer til os alle sammen. Så den side, visuelle side, var også op og make-up, og vi spillede over 400 koncerter, og det er noget af det sjoveste, jeg nogensinde i mit liv har været med til. Altså, vi havde én ambition, og det var at være landets bedste liveband. Lav en fest. Ja, altså det der med at være landets bedste, det kan man aldrig nogensinde måle, og det var heller ikke meningen. Men det var bare for, ligesom for os selv at sige, det er det, der er målet. Det blev jo fuldstændig, det blev jo nogle vanvittige koncerter, altså hvad vi bare i Aarhusområdet lavede. På et tidspunkt, så fik vi jo overbevist forskellige i musikbranchen om, at en fest uge var ikke nok. Så med den overskrift spillede vi 8 aftener i træk ned på Fader Eskil i slutningen af januar morgen, det dødeste tidspunkt i hele året. Vi startede med at spille en lørdag og sluttede den efterfølgende lørdag. Og den lørdag, hvor vi startede, på det tidspunkt var Eskil 20 år gammel, og det var musik allerede dengang musikværtshuset, og var virkelig musikværtshuset dengang. Den lørdag, vi startede med at spille dernede, der slog vi bare omsætningen. Den slog vi igen den efterfølgende fredag og igen den efterfølgende lørdag, altså vores egen. Og det siger noget om, hvor mange mennesker der kom, og hvor tørstig Little Willie publikum var. Og så har vi forskellige gæster med hver aften. Som for eksempel? Som for eksempel Jakob Haugaard var med, hvor vi lavede en glam udgave, Elefantdrengen, det fantastiske, legendariske nummer, som Jakob har skrevet. På sindssyge hospitalsbade. Bota var med. Bota, der spiller trækbasun i Arosia, var med og lavede en lang syret trækbasun solo i Batman Turner Overdrive nummer. Michael Tosti, tror jeg han hed, som var en meget anerkendt jazzviolinist på det tidspunkt, men moderne jazz, var også med, og du ved, sådan kom ind, lavede vi hot stuff med ham eller et eller andet. Men du ved, sådan med at bringe ting ind i nogle helt andre sammenhænge. Og det var jo det, vi gjorde. Altså, vi gjorde jo det, vi plejede at gøre. Vi vilificerede jo tingene. Og den efterfølgende gang, vi skulle spille i Skanderborg, der blev det jo så Stakladen.
hvor Steffen Brandt var med, hvor vi spillede, lavede et stort medley af fantastiske Toyota, Aldrig Mere og Purple Haze, som Steffen sang. Marianne van Thornburg var med, hvor vi opførte en mini-udgave af Grease. Den mest syrede Grease ever. Og rent faktisk lavede en koncert, hvor vi spillede i 3,5 timer uden pause. Og det var jo sådan noget, altså, det var også Grateful Dead, der lavede de der, altså, vi havde så mange numre efterhånden, og vi elskede at spille, og det var fuldstændig fantastisk. Altså, det er lige før, jeg sidder med en klump i halsen, og det mener jeg, når jeg sidder og fortæller om det. Ja, noget af det på noget tidspunkt blev dokumenteret, jeg sidder og tænker, hvor kan jeg se DVD'en, hvor kan jeg se videoen af det der? Det er det ikke. Det fandt sted i øjeblikket. Og så. Ja, vi gik på et tidspunkt i et studie for at ville indspille noget demo, og vi stillede anlæg op, hvilket med det orkester var fuldstændig vanvittigt, klokken 9 om morgenen og var klar til at spille ude hos Kasper Forbæk i Aarhus. Og så gik vi i gang med at spille, og det var vel at mærke alt på én gang. Altså, der var ikke noget med dobbelt soli eller noget som helst. Da der var gået en 3-4 timer, kom man 12 stykker, så sagde Kasper Forbæk, at nu synes han, at vi skulle stoppe, for nu havde vi indspillet 21 numre, og det skulle også mixes. Så der findes nogle lydoptagelser, som aldrig er blevet brugt til noget, og på basis af de lydoptagelser blev der lavet en lille film, der hed Rotten Roll. Det var en fyr, der hed Johan Lunø, tror jeg, han er ved DR nu, som var ved at uddanne sig som film, som tv-mand. Og i forbindelse med sit uddannelseshalløj skulle han lave et eller andet, og så kontaktede han og spurgte, om han måtte lave, og så ville vi lave en film. Og så lavede vi sådan en 25 minutters fuldstændig vanvittig film. I et eller andet sted har jeg et beta-U-matic, eller hvad sådan noget hedder, bånd liggende, som jeg ikke ved, hvor man kan prøve det. Som ikke er til at konvertere til noget, som... Ja, det er det nok, men jeg har ikke grej til det. Men der findes en meget mærkelig film om Little Willie and the Wild Ones.